Det er så herover, der skal laves en lejlighed. I den venstre side af huset bor der nemlig ikke nogen nu. Der bor nogen i den højre side, men ikke i den venstre. Og det er jo lidt fjollet at have 120 kvadratmeter, som bare står ubenyttet hen. Så man kan så sige, at der går nok lige et lille øjeblik, før det hele det er klar. Fordi som det fremgår her, så er der jo ikke, der er ikke helt ryddet endnu herinde. Men det bliver der. Her kan man se lidt nogle af alle de ting her, for eksempel nogle gamle porte, som det kunne godt være, at de kunne blive rigtig flotte vægge. Nu må vi se. Så det her, det bliver musikstuen. Og så går vi herhen. Og det her, der er så blevet ryddet. I hvert fald næsten. Så det er rigtig fint. Det bliver så gæstetoilet og køkken. Og så er der trappe op til første sal.